alle sammen. Jeg skal lige have sorteret det her. Eller justeret, det hedder det. Det går ikke, at man kan se for meget her. Men ellers tager det ikke særlig lang tid. Jeg vil gerne snakke om den her skærmaskine. Den findes i to størrelser. Den lille, som jeg har her, og en, der er lidt større. Det, der smarte er, det er, at man kan klappe den ud. Så den, så den kommer helt ud til 40 cm. Og det synes jeg er fedt. Og på den anden side her, der kører den til 31. Det, der også er rigtig godt, det er, at der er tommer på den. Og på den måde, der kan man se, hvor mange tommer og centimeter, at man skal bruge. Man kan gøre det, at man lige over på den anden side af den her skriver tommerne. Når nu man har centimeterne her. Men det er jo en smagsag. Den sorte her, det er til at false med. Hvorfor jeg snakker om den her, det er fordi, der er flere, der har skrevet til mig, om den er god og hvordan den fungerer. Jeg er rigtig, rigtig tilfreds med den. Det er den bedste skærmaskine, jeg har haft. Indtil nu i hvert fald. Og jeg har også fiskers. Så. Men knivene her, dem skal man købe ved siden af. Når man får den, eller køber den her, så er den selvfølgelig klappet sammen. Og ser sådan her ud på bagsiden. Der følger de her to med her. Og så kan man så gå ud og købe et sæt, der ser sådan her ud, fordi, kan du se her, så vi kan åbne. De bliver lidt sløve i det, når det er, at man falser med den her med længden, eller i længden, og så bliver den skarp. Min er begyndt at blive lidt skarp her, så jeg skal til at tænke på at snart at skifte den her ud i hvert fald. Og den her, det er jo så kniven. Og hvordan man kan se, at den ikke fungerer mere. Nu skal jeg lige have den op her. Gider den ikke. Sådan her. Det kan man ikke se rigtig meget her, udover at den mister lidt sin spids hernede på. Prøv at se her. Her. Den mister sin spids. Ikke, man kan se det. Men den er sådan lidt flad i det. Og så begynder den at flosse, fordi at skærene herude, de er heller ikke så skarpe længere. Så det man gør, det er, at man gemmer den her. Og jeg skal nok fortælle hvorfor. Og så tager man bare en ny her. Måske. Sådan her. Og så sætter man en ny i. Og der sidder ligesom sådan, skal jeg vise her måske, hvis jeg kan. Der sidder sådan lidt som et lille hak her nede i, som gør, at man kan lige putte den ned i sådan her. Måske, hvis jeg er heldig. Så er der en der, klik, klik, siger den. Sådan helt ned at køre, og så kan man også køre med den. Du kan vælge at have den først, sidst, og hvordan du vil have den. Jeg synes, det fungerer fint. Fordi når jeg ikke bruger den sorte, så er den bare op, og så kører jeg bare sådan her. Nu får du knivskarpe sider, når det er. I skal være opmærksom på, at skær I med den her i kviskarton, så ødelægger den spidsen og ødelægger skæret, fordi det er sådan en helt speciel tekstur, at kartonen har. Men til gengæld vil man gerne have det der lidt flossede look og noget, så gem din gamle, og så brug den til, når det er, du så skal have det her flossede look. Og så prøver du bare den at køre med i stedet for. I stedet for den helt nye her. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke blander den nye og gamle her sammen. Så er lige ned i her. Sådan der. Og så på den måde, så kan man jo så få forskellige slags figurer og så videre på. Eller ikke figurer, men forskellige slags kanter. Jeg skal have tomme kaffe, undskyld. Ja, jeg er afhængig af kaffe. Men i hvert fald så skifter man den ud, så den bliver knivskarp. Man gemmer den anden her. Og så kan du lave lidt flossede kanter med den. Det var sådan det, jeg havde at sige. Jo, den her, den falser jo. Så når det er, man skal lave en bukning, så sætter man papiret op sådan, som man gerne vil have den. Og så kører man den frem og tilbage. Der er også på, når den er gammel, så bliver den jo rimelig skarp til sidst, fordi at du slider på, på det der metal. Og så begynder den altså at skære ned i dit papir.
du skal også være opmærksom på, når du bruger den. Du skal ikke presse hårdt ned og køre frem og tilbage. Kør stille og roligt hen, bare sådan tju-tju-tju. Og hvis der du ikke føler, at den er falsk nok, så trykker den en lille smule hårdere. Men endelig ikke for hårdt, og slet ikke i tyndt papir, fordi så skal du det hele igennem. Tro mig, jeg har prøvet. Jeg har jo lagt mange papir på den her måde her. Så med en rigtig god fornøjelse med det, og jeg håber, at de kan bruge det her til noget. Vi ses derude. Hej hej.